Ja, vi på Harbo Bar, der foregår der flere centrale scener i stykket. I det øjeblik, hvor borgerkrigen den bryder ud, der er der en stor demonstration inde på Christiansborg. Og så går de herned bagefter for at finde ud af og snakke sammen om, hvad der er foregået, og hvorfor det hele gik amok på den måde, og for at drikke sig fulde. Og her ulmer oprøret, og der bliver man klar over, at det vil blive til et rigtigt krig.